Jo, der er der sådan en 847 her, det er Pami her. Mikey her. Nu skal vi reagere til noget nyt fra Jamaica, som lige har droppet en EP, der hedder Dedikeret. Der var en sang, der så lidt spændende ud. Mm-hmm. Den, der hedder Dobbelt, fordi der er et feature fra Dazen på. Og lang tid siden, man havde hørt noget fra ham. Ja, hvor altså, man tænkte jo dengang, at han var en af dem, som også var ved at poppe lidt. Også med GTA og præcis, det der, ja. Altså fucking dog musikvideo og ren vibes og sådan noget, ja. Der. Og han har den her ro stemme, jeg synes er mega fed også. Ja, lad os høre den. Det tænker jeg sgu. Mike Larry på beatet selvfølgelig. Intro, hvad siger du til den, Mikey? Jeg kan godt lide beatet mega godt, og jeg kan faktisk godt lide den måde, Jamaicas stemme er på den. Så ja. Den er ikke sådan for meget, den er sådan lidt mere humble, sådan. Jeg synes, det lyder mega godt. Jeg kan også rigtig godt lide lyden af det. Omkvædet slutter lidt underligt med alt det der dobbelt. Ja. Men lad os høre først, ja, tænker jeg også. Ambition som læser. Jeg ved de ikke vil have mig op, når de hater. Jeg giver dem alle sammen chok som min taser. Og jeg er ikke typen, der går og glemmer mennesker. For jeg har briller, der ikke gammer mig i fængsler. Holder kontakten med de folk, som jeg elsker. Dobbelt. Jeg er egentlig masser i Porsche Coupé. De brækker nakken, når de skammer, hvem er det? Jeg kaster sædler ind i klubben, når jeg vil. Mike Larry. Hvad er det her for et fuldstændig vanvittigt beat? Det er hjertet godt. Ej, hvor er det godt. Helt vildt. Ej, en god vibe. Ja. Altså, jeg synes beatet er så godt, du ved. Og det er så godt produceret. Så lige meget om det var Jamaica, eller Dazen selv, eller Steps, eller hvem der fik beatet, så føler jeg, at så ville man kunne lave et godt arbejde på det, fordi det er så godt beatet. Ja. Enig. Altså, enig. Det er godt lige med. Lad os høre omkvæd, og så har Dazen andet vers. Yes. Jeg er en masse ting, der er dobbelt. Ting på skyskin, dobbelt. Jeg ved, de prøver på at stoppe det. Men fuck det, når vi holder. Jeg er en masse ind i publikum. Jeg er en masse, der er stolt, jeg lige. Jeg er en masse ind i publikum. Så jeg til dem, jeg er der selv. Nu er jeg spændt på den der mørke stemme. Jeg er spændt på, hvad han har at sige til os, mand. Det er fandme også. Kom så, Dazen. Siden har man været en del igen. Det var jeg næst så meget, tror jeg sidste ende vil tænde. Det er det der punktum, efter jeg lagt et eksempel. For det er mere end måler, men også er bare en derhen. Tag mig hånd i klemmen, det er hele processen selv. Der er så mange ting, vi snakker bygge i tempel. Sæt et stempel, som ingen siden vi glemmer. Rykker først til siden, at vi har hentet det hjem. Kan I ikke følge den ikke fucking? Tro mig, det er god motivation til at levere dobbelt. Prøv at sætte os i en boks som en kolonne, men det vil aldrig nogensinde til drømme for ham. Jop. Prøv at sætte os i en boks som en kolonne. Det var aldrig nogensinde til drømme for ham. Det er fandme fedt sagt. Og så med den der meget mørke stemme. Det er sådan, man. Yeah, man. Ja, 100%. Ja, og jeg er også glad for, at de ikke har tænkt, lad os lige autotune, der er helt vildt. Ja. De har tænkt, okay, vi har en seriøs stemme med, ja, her, den beholder præcis. Vi, du ved. Også fordi, du ved, der er så mange, du ved, sådan nu her i den nye musikverden, der har præcis den samme stemme. Ja. Så det er fedt at have en unik stemme, sin egen stemme. 100. Jamaica har en unik stemme, han har en meget stemme, du ved, sådan, det lyder som om han nærmest græder, når han sådan synger og rapper. 100. Så det er fucking fedt, de beholder stemmerne, som de er. 100%. Som en kolonne, men det vil aldrig nogensinde til drømme for ånden. Jeg er Dobbelt.
Jamaica, Dayson, Doubled, Mike Larry på beatet. Kvalitet? Bestemt, bestemt. Jeg vil faktisk godt lide den. Ja. Og jeg er ikke verdens største fan af Jamaica. Nej. Har det også godt det her? Det synes jeg også. En rar lytteoplevelse, vil virkelig, jeg sige, ja. Faktisk. Ja. Ja, det lød godt i mine ører. Altså, ja. Det kunne jeg godt lide. Der eneste, hvis jeg skulle kunne sætte en finger på det, det var, at jeg synes ikke, det der Doubled, det skulle blive gentaget så meget. Nej. Det er det eneste lille bitte ting, der er, men... Ja. Når det kun er den lille ting, jeg ikke var helt tilfreds med, hvis man kan sige det sådan, ja. Så synes jeg fandme, det er et flot arbejde. Ja, det kan også være, at man bliver ligeglad med den del efter nogle gange. Lige præcis. Ligesom det der London, halløjser i London. Look at you, London. Nej. Hvad er det, han siger? Jilly, han har sådan en bridge eller et eller andet, som lyder sådan lidt ondt. Shut down med i London, town. Og det bliver man ligeglad med, ja. Fordi sangen var så ja. Vild. Det var. Ja, så jeg håber lidt, det er det samme her. Til de af som har set reaktionen nu, og er skuffet over, at vi ikke nævner noget omkring det her med fængsel og med knivstikkeri og sådan nogle ting. Det her, det er ikke Ekstrabladet. Det er ikke Se og Hør. Mm-hmm. Og så længe vi ikke rigtig ved noget, så er det svært at udtale sig om. Jeg håber selvfølgelig, at han er uskyldig, fordi det er jo nederen, hvis han er fanget i sådan noget stadigvæk, når man nu har fået musikkarrieren. Men bare husk, at der sidder rigtig mange uskyldige mennesker varetægtsfængslet. Måske er det tilfældet. Vi vil ikke bruge tid på det. Vi vil heller ikke lave en thumbnail med det, eller noget i titlen, som over det giver os en million kliks. Mm-hmm. Fuck this shit. Ja. Der er der snit 84. Peace.